Jeg har en speciel drøm. Jeg går ned ad en øde sti, men hele tiden med et glimt af noget ondt. Noget ondt, som holder mig tilbage. Jeg er fred, men så alligevel ikke. En absurd ondskab kaster sig over mig. Og jeg får bare lyst til at smadre alt idyllisk omkring mig. Frihed. Vrede kan vel godt være en form for frihed. På den måde, man ligesom slipper alting løs ind i sig selv. Giver slip. Nøgenhed. At skulle gemme sin krop under kunstigt lavet tøj. Hvorfor kan vi ikke bare vise os, som vi er? Mennesker, natur. Samfundets normer om, at vi skal være tildækket. Det væmmes mig. Jeg har en drøm om, at jeg gør, hvad jeg vil. Men det er som om, jeg bliver overvåget. Hvad fanden? Jeg er ikke længere fri. Jeg er bundet til samfundets tanker omkring mig. Frihed vil altid være anderledes fra person til person. Du vil aldrig kunne være helt fri. Der vil altid være nogen, der vil stoppe dig.
Dine drømme vil forblive drømme. Samfundet vil altid have et øje på dig. Om du ved det eller ej. Det vil altid forblive en drøm om frihed. Thank you.